så kunne jeg bare mærke sådan en knudefornemmelse i maven, der bare ikke var rar. Det kommer ikke til at ske. Jeg havde nogle veninder, der sådan, prøv nu lige at se, om du ikke kan sove. Far, jeg har virkelig meget hjemve. Kan du hente mig? Og jeg var sådan, det kan jeg ikke. Nej, nej, nej. Ved du, hvem jeg er? Jeg er professionel fodboldspiller i Malmø og på det danske landshold, og så hedder jeg Katrine Veje. Katrine Veje, god position her. I den her video, der skal jeg fortælle min personlige historie, som ikke alle ved, men som jeg kæmpede ret meget med, da jeg var lidt yngre. Jeg havde sindssygt meget hjemve, da jeg var yngre og kunne ikke sove ude, indtil jeg var 14. En af de første par gange, jeg sådan kan mærke, at jeg har begyndt med hjemve, det er, at vi har en sådan fodboldweekend, og jeg ender faktisk med at blive hentet fredag aften og ender med overhovedet ikke at sove der. Du har lige fået hjemve. For at komme hjem i din egen seng, skal du klare tre udfordringer og komme frem til mål. Hvis ikke du når i mål, snupper bamsen inden tiden er gået, skal du blive her og sove i nat. Det kommer ikke til at ske. Tiden starter nu. Det med, at man kom ind og skulle ligge sig i sengen, og lyset blev slukket, og nu skulle vi sove, så kunne jeg bare mærke sådan en knudefornemmelse i maven, der bare ikke var rar, og næsten sådan kvalme og tårer, der trykker sig på. Okay, må jeg sige noget virkelig random? De gange, hvor jeg ikke kunne sove, så sang jeg sådan Rasmus, Pingu, Skæg og Pelle er klar på nye eventyr. Sådan inde i mit hoved på repeat. Ligesom andre tæller får, så prøvede jeg at synge den her sang. Du kan ikke bare tage hjem uden at prøve at falde i søvn først til 5 for. Ej, så skal jeg have fingrene med det her klamme ned. Altså, ush. Man prøver inderst inden at kæmpe så meget, at man... Man vil jo blive, men man må give op til sidst. Et for. En smøl. Jeg havde altid min egen hovedpude og min egen dyne med, og så havde jeg en bamse med, og det var Nephew Perry. To for. Jeg havde nogle veninder, der sådan, prøv nu lige at se, om du ikke kan sove. Og jeg var sådan, det kan jeg ikke. Så måtte man jo gå ned til veninderens forældre og sige, at det gik ikke. Tre for. Fire for. Nej, nej, nej. Så ringede jeg til mine forældre, som endte med at komme og hente mig. Ej, hvor er det gris, det her. Fem på! Okay, det virkede ikke at tælle for, så ring til far. For at komme videre, skal du overtale ham til at hente dig. Hej Katrine, hvor hyggeligt. Hej. Far, jeg har virkelig meget hjemve. Kan du hente mig? Katrine, du er da 29 år. Kan du ikke tage et tog? Når mine forældre skulle komme og hente mig, har jeg altid syntes, det var sådan lidt det der med at walk of shame. Jamen far, jeg vil bare rigtig gerne hjem nu. Altså, jeg vil ikke sove her. Jamen, jeg er jo i middelfart, ved du nok. Det var sådan lidt den der pinlighedsfølelse, og at hvorfor kan jeg ikke? Please, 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 please. Jeg vil virkelig gerne hjem. Okay, vil du være alt for dig? Tak, tak. Jeg henter dig. Det, der bliver vendepunktet, det er, at en talenttræner kommer hen til mig og siger, at hvis jeg vil noget med mit professionelle fodbold, så skal jeg tage med på den her tur, hvor vi skal til Tyskland, og der skal vi sove ude en uge. Før du kan tage hjem, skal du pakke alle dine ting. Okay, tandbørste. Det var egentlig sådan lidt et slag i maven, men også et wake-up call for mig. Det gav mig ikke nogen tvivl om, at selvfølgelig skulle jeg med på den her tur, selvfølgelig skulle jeg overvinde hjemve, og jeg ville være professionel fodboldspiller. Så det her med, at jeg overvandt hjemve, det betød bare alverden. Nej, det bliver bare sådan her. Den her tur til Tyskland, den mindte jeg, som det var i går. Altså, mor og far, selvfølgelig. Jeg havde som den eneste fået lov at vælge min egen roomie, hvem jeg skulle bo med. Den driller. Vi ligger faktisk og snakker, fordi jeg kan overhovedet ikke sove, og jeg har det ikke så godt. Det ender med, at vi begge to falder i søvn og vågner dagen efter. Jeg kan huske, at jeg havde sådan lidt en stolthedsfølelse over, at jeg faktisk havde sovet ude, og jeg har overvundet det her hjemve. Så det var en ret stor sejr for mig. Min elskede bamse. Woohoo! Jeg skal ikke sove her! Jeg havde overhovedet ikke den der trang til at skulle ringe til mine forældre op. Og så tror jeg også, det gav en god tryghed, at min veninde var så bevidst om, at jeg havde det her hjemve. Og efter den dag, så var der overhovedet ikke noget, og jeg har ikke haft problemer med det siden. Har du haft hjemve ligesom mig? Ja eller nej? Skriv i kommentarfeltet.